Det er træt. Velcro. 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 Rigtig træt. Ja, skal lige åbne dem. Du er fræk. Ja, der var nok. Du skal lige åbne dem. Godnat. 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 Sover du? Hej. Hej, Albert. Nu kommer den igen. Hvad er det, der er dernede? Hvad er det for noget? Godnat! Sover du? Er det godnat, Albert? Nej, ikke endnu. Stadigvæk vågen? Ja. Jeg skal... Ja, den er fin nu. Det ligner en grøn smøg. Nej, den skal ligge af. Nej. Ikke af. Hvor er du henne? Nej, den skal ligge af. Ej, du er da ikke særlig fræk, er du? Er du lidt fræk? Ja, lidt. Jo, vi skal lige på. Så der stikker sådan en hængekøj. Hej, prutskid. Det er da godt, den hængekøj ikke er højere op. Ja. Ellers kunne man godt blive lidt halvnervøs. Kom her, Fosli. Ja, kom her. Skal du over til Albert? Jeg skal op. Jeg er ikke sikker på, at jeg er så glad for at være i hængekøj. Ja, skal den op, tror du? Jeg tror ikke, Gregers han har lyst. Nej, vel? Ja, den siger nej, nej, gider ikke. Nej, nej. Nej, nej. Nej, nej, siger den. Godnat, Albert. Alt det der grønne alger på den der matcherhue. Nå. Hvor er du henne? Nej, nu falder du. Er du helt nede på jorden igen, ligesom os? Ja, nu er det snart ud. Ja, miau. Katten. Ja. Har du lært at pege? Ja. Kan du pege på vores Camilla? Kan du pege på vores Camilla? Ja, hej. Kan du pege på katten? Peger du på mor? Ja, det var mor. Hvor kan den? Ej, hvor kan den? Hej. Godnat, Albert.
Det er rigtig højt nok i den gynge, han har fået derhjemme. Er det rigtigt? Ja, sådan noget det er han overhovedet ikke godt for. Ja, det er sjovt. Han spiller af mine gæster. Kom,